Du går ind af kalkoflaget ind i frangul. Der ligger med UK mødserne over Hedervikke. Du holder en nalla væk. Du går ind af havelågen og ind i entréen. Der ligger min sixpence og nogle faste lavsboller. Du holder nallerne væk. Du går ind af kalkoflak og ind i frangul. Der ligger med UK møds og nogle Hedervikke. Holder nalla væk. Du går ind af havelågen og ind i entréen. Der ligger min sixpence og nogle faste lavsboller. Du holder nallerne væk.